Kørt. Jeg vil starte med bilag 4, som er en kronik skrevet af Michael Bøs. Den handler, eller titlen er Værdipolitik til over, når ideologierne dør. Og Michael Bøs han mener, at vi ikke længere stemmer efter samfundsklasse, men efter hvilke værdier vi søger. Det mener han også er baggrunden for udviklingen af linjerne mellem de forskellige partier. For eksempel er det meget svært at skelne mellem rød og blå blok nu, end det var for 40 til 50 år siden. Netop fordi vi har fået altså de basale behov, de nederlag i Maslows pyramiden bliver mere og mere bliver mere og mere udvisket. Derfor dør ideologierne, og indkommer værdipolitik så. Jeg har et citat fra bilag 4, hvor der står: til gengæld forsøger partierne at markere sig på værdier, som ikke har økonomiske karakterer, men er postmateriale. Det her postmateriale, det er så også noget at gøre med de her øvre lag i Maslows pyramide. Og i stedet for at fokusere på økonomiske problemer, så tænker de mere på værdipolitikken, som indvandring og miljø og sådan nogle ting. Altså ikke så meget velstand, fordi det er ligesom sikret i de vestlige lande efterhånden. Ja, og så igen i bilag 4, så kommer Ronald Engelhardt med et synspunkt. Ronald Engelhardt han kommer fra University of Michigan, og han mener blandt andet, at skiftet fra fordelingspolitik til værdipolitik, det skyldes at i de rigeste samfund, de vestlige samfund, mellem 60'erne, det skyldes overgangen fra landbrugssamfundet til industrisamfundet, til videnssamfundet. Og det er netop fordi, at i landbrugssamfundet, der var de basale behov, ligesom, der afhænger man af at have arbejder nok, og man afhænger af sit helbred og sådan nogle ting. I dag der har vi flere maskiner, og det er ligesom, det hele er blevet nemmere i forhold til arbejde. Samtidig stemmer flere og flere vælgere, ikke efter traditioner eller sociale tilhørsforhold. Vælgerne forholder sig frit fra sag til sag og krydser partigrænser fra det ene valg til det andet. Så altså derfor har partierne sværere ved at styre den politiske dagsorden, fordi det ligesom, altså, partierne kan ikke mere dele sig ind i bokse. De er nødt til at danne deres egne, de er næsten nødt til at danne deres egne ideologier og sådan ligesom udvikle på deres ideologier, men det kommer vi mere til i bilag 5. Tilbage til Ronald Engelhardt. Han har sammenlignet værdiundersøgelser på baggrund af værdier, eller på baggrund af World Values Surveys, som han lavede. Og han kunne ud fra sine undersøgelser konkludere, at jo rigere et samfund er, altså de rige, for eksempel de rige vestlige lande, de fokuserer mere på værdier og dem selv, altså de øvre lag i, Maslows pyramiden for eksempel. Men den kulturelle udvikling har også en rolle, specielt religiøse traditioner. Yes, så er vi nået til bilag 5, og det er en artikel, der er udgivet i Politiken den 12. november i afsnittet Debat, og den er skrevet af Mathias Findalen Bickerstedt. Den hedder Ideologierne lever i bedste velgående, og hans synspunkt det er, at ideologierne ikke er døde. Hvorimod i 4'eren, der fokuserede de meget på, at ideologierne ligesom døde, når vi nu er kommet over i det her videnssamfund, hvor der ikke er fokus på de nedre og de basale behov, altså de nedre behov. Så han mener altså ikke, at ideologierne er døde, men at vi hele tiden konsumerer og formidler ideologierne, og ligesom at de hele tiden er i udvikling. Der har jeg så valgt at drage parallel til for eksempel religion i mellemøstlige lande, hvor den her religion ikke har udviklet sig særlig meget. Så hvis det så var en ideologi,
så kan man sige, at de i de mellemøstlige lande ikke har ændret sig så meget, hvorimod de vestlige lande, for eksempel i i-lande, der har vi udviklet på de her ideologier og de her traditioner. Så vores religion, den, ligesom ideologierne, den bliver også ligesom mere udvisket. Og det gør så, at vi ligesom har en ikke så fast religion, som for eksempel i mellemøstlige lande. Yes, så vil jeg gå til bilag 6. Yes, bilag 6, det er et skema, der hedder Vælgernes politiske dagsorden 1971 til 2011. Og der er der en række mennesker, der er blevet spurgt om, hvilket problem de mener er det vigtigste, som politikerne skulle tage sig af i dag. Og der kan vi se, at generelt der har de økonomiske emner, altså deres svar, det de har svaret til, at som de synes er det vigtigste i form af økonomiske emner, det er generelt faldet. Vi kan se, at der er et stort fald fra 1979 til 2011. Der går den fra op til 79%, helt ned til 12, og i 2011 38%. Så der er ligesom en tendens til, at det falder fra 1979. Og vi kan også se, at i 2007, kommer der meget mere fokus på for eksempel velfærd. Og sådan noget som indvandring, det begynder også lige så stille at blomstre op, i form af, at der bliver mere indvandring til Danmark. Ja, det var egentlig, hvad jeg ville sige til bilag 6. Så har vi bilag 7, og det er partiidentifikation, hvor mange der ligesom føler, de kan tilhænge til hægte sig på et bestemt parti. Og der er også et generelt fald for de vælgere, der er meget politisk interesseret. Og det kan være fordi, at de ligesom i for eksempel 1971, at de ligesom kunne hægte sig på et specielt parti, fordi de havde en bestemt ideologi, og de synes det var dengang var det måske nemmere at identificere sig med et parti. Fordi hvis du fulgte den her ideologi, så var det her parti, du skulle følge. Yes. Ja, jeg har lige en ting mere til bilag 6, og det er, at jeg vil gerne drage en parallel til det, som han siger i kronikken. Michael Bøsch siger, at det er Ronald Ingenhardts værdiundersøgelser, hvor de konkluderer, at jo rigere samfund er, jo mere fokus er der på værdier og dem selv. Og det kan man nemlig også se fra det her skema, i forhold til, at fra 1971 til 2011, eller fra 1979, der har været et generelt fald. Så det viser, at vi er blevet et rigere samfund, og vi er begyndt at fokusere mere på f.eks. velfærd.